hvad har vi i dag? Vi har jo torsdag morgen i Udon Thani i Thailand. Og grunden til, at vi lige går online i dag, det er, at i går der havde vi jo, eller havde jeg bryllupsdag, og jeg har fået en masse dejlige hilsener fra jer, som følger, kommenterer og er med på nettet på de ting, jeg render og laver. Og det er jeg rigtig glad for, og det skal I bare være klar over. Det siger jeg mange tak for. Alle de gode hilsener og varme hilsener, I kom med i går. Og vi har jo startet et projekt her med både at fortælle om, hvordan det er, som jeg oplever Thailand, det jeg kalder en dansker i Thailand. Og så har vi samtidig med en opgave om at få fortalt, eller jeg har en opgave om at få fortalt alle de år, jeg er kommet i Thailand over 30 år. Og grunden til, som jeg sagde i sidste video også, at jeg gerne vil fortælle om det, det er jo fordi, jeg synes, at når man kommer som dansker til Thailand, så er der så mange huller, fælder, steder, man kan komme til at dumme sig, man kan komme til at miste penge, man kan komme til at spilde sin tid og alt muligt andet. Og det vil jeg godt prøve at præcisere, det vil jeg godt prøve at hjælpe med at komme med nogle af mine erfaringer, så du ikke, hvis du er en af dem, der står gerne til Thailand, eventuelt har en kone i Danmark, går og skraver pension sammen. Mange år har man gået og sparet, har man gået og lavet pensioner osv., så tager man til Thailand. Og så er det meget vigtigt, at man lige forbereder sig på, at Thailand er ikke Danmark. Det har jeg jo selv offret en del over på, og det er nogle af de ting, jeg gerne vil prøve at belyse her. Det var jo meningen, at jeg ville lave en bog, men jeg synes, at en bog er, det er kompliceret for mig at lave en bog. Jeg har måske lidt nemmere ved at prøve at lave bogen på video. Så det har jeg godt tænkt over. Jeg har også fået nogle henvendelser på nettet om, at måske tage nogle etager, altså nogle etapper, nogle tids ting, hvor vi siger, så var det kaffe på Joe igen. Her har vi Joe, det er jo Budjat Gan, altså chefen for Louis Hotel her i Udon Thani. Ja. Mere eller andet, man kan? No, I'm just going to say hello. Okay, I'm just going about to go to uni. Okay, på en gammel lang opdate. Det er... Løn. Nej, på en mere løn. Jeg kan bare, nej, Facebook, hej. Så kun Danmark, så kun forlang mig barnlov. Så der er vang alai, tam alai, jeg er, nanam alai, jeg er. Som sagt, man tog vand, lidt nøj. Det er jo bare nede, hvor man kan nange nede, gennem kaffe, og så er det bare. Okay, nå? Godt mærke, kaffe. Godt mærke. Godt mærke. Okay. Det er jo det, kan. Det er jo lige Mr. Joe, som er ejer af Louis Hotel her i Udon Thani, hvor vi jo også har et rigtig godt mødested. Det er en anden historie. For at komme tilbage til det, som vi slap fra, så havde jeg faktisk tænkt mig, at i dag, der skal vi prøve lige at høre lidt om, hvad skete der i de første år, og hvordan der var læst, gjorde jeg tingene. Jeg startede jo med at komme her i 87, og jeg kom jo for at købe det her tøj og sælge det her tøj. Det gik så stille og roligt op af, de første 6 år, jeg var i Thailand og havde noget med Thailand at gøre, der havde jeg faktisk ikke nogen kæreste, jeg havde ikke nogen rigtig kontakt til thaiere. Helt op til omkring 1994, der i Danmark begyndte jeg jo selvfølgelig at komme i nogle thai-klienteller. Blandt andet havde vi en restaurant inde i Vejle, som jeg kom rigtig meget på. Og der begyndte jeg også at lære en lille smule mere sprog og fik et rigtig godt netværk. Og så på et tidspunkt, der blev jeg tilbudt at købe det halve af den her restaurant sammen med en thailander. Det sagde jeg selvfølgelig ja til. På det tidspunkt, der var jeg også entreprenør i Danmark. Altså jeg kørte gravmaskine, jeg arbejdede for et byggefirma inde i Vejle. Der vil jeg bare sige, at der skete en eksplosion med hensyn til at komme til at kende thaiere, deres kultur, deres gøremål, deres levemål og alt det, som er forskellen for os og thaiere. Det startede i 94. Jeg arbejdede stadigvæk i Vejle, altså om dagen, og så havde jeg det her restaurantværk med hende, thaiere. Og det var meget sjovt faktisk, fordi der var jo et kæmpe netværk af damer, som altså det er jo, som det er jo for det meste damer, thai damer, der flytter til Danmark. Der er jo ikke rigtig nogen thai mænd, der flytter til Danmark. Men alle de her thai damer, de var jo kommet for blandt andet både at lave massage, de var jo kommet for at blive gift med den her dansker.
vi var kommet af mange forskellige årsager, så jeg fik jo et kæmpe indblik i, hvordan de her thaier, de boede, leve og gebærede sig, hvordan de var og gjorde ting i Danmark. Og det viser faktisk, at mange af de kæser rent faktisk, de savnede sgu det her thailandske samfund og det her dejlige, nemme liv. Og det kan man egentlig godt forstå, fordi det er jo meget grundlov, regelsæt. Du skal arbejde, du skal leve efter det her på thailandsk kandon. Det vil sige, step by step, du skal arbejde, stå op om morgenen, du skal arbejde, du skal skabe. Der er ting, man skal, som er rammer. Altså Danmark er jo et rammeland, hvor Thailand, det er et naturland, der gør du som familien, de aftaler, man skal den her dag og på det tidspunkt her. Så måden at leve sit liv på i Thailand og i Danmark, og som thaier og som dansker, er meget, meget forskellig. Men jeg har formået at kunne mixe de her to kulturer, de her to sprog, de her to levemåder, sådan at, hvis jeg har altid sagt det sådan, at når jeg har rejst til Thailand, jamen så har, når jeg har landet i Suvarnabhumi med på nede i Bangkok, så har jeg sat nøglen ind og skruet det hele over på thai. Og så har jeg været, så har jeg sådan bygget, at jeg kan godt omstille mig fra at være dansker, rende rundt i Danmark og køre gravmaskinen, være i byggefirma, lave bygning og udlejning, til at komme til Suvarnabhumi, hoppe ind i en thailandsk taxa ned, og så bare begynde at sidde og snakke thai, omstille mig til den thailandske kultur, lægge alt det danske på hylden, og så leve det ud af nogle måneder. I starten var det jo altid nogle måneder, jeg var i Thailand, nogle uger eller nogle måneder, alt efter hvor meget tid jeg havde. Da jeg arbejdede i Danmark, der var det jo meget betonet af vejr. Jeg kørte jo gravmaskine, og mange af de job, jeg lavede, det var for eksempel at grave antenne, det var at grave vandrør ned, det var ting, som var betonet af vejr. Og hver gang der var regnvejr, eller frostvejr, eller dårlig vejr, så blev vi jo smidt hjem. Og hvis vi havde en idé om, at der går i hvert fald 14 dage, 3 uger med det vejr her, jamen så tog jeg til Thailand. Det gør jeg altid, så kunne jeg bare til Thailand. For jeg arbejdede jo som en hest i Danmark, jeg havde altid gode penge. Men med hensyn til Thailand, så slog jeg over på thailandsk, så kørte jeg den her taxa. I starten, da jeg kom mig i Thailand, der var det Bangkok, det var Pattaya, det var Phuket, det var Koh Samui, det var Koh Chang, og det var de øer i det hele taget, Phi Phi Island, og fra Bangkok og så nedad. Jeg tror, jeg har været på Phuket 8 gange, 9 gange eller sådan noget, mange gange. Men det var jo alle sammen som turist, og det var alle sammen med det formål at lære. Jeg har altid været af en eller anden årsag, så er jeg et menneske, der godt kan lide at lære. Hvis der er noget, jeg interesserer mig for, så vil jeg sige, hvis der er noget, jeg interesserer mig for, så gør jeg alt for at få det lært. Jeg gør alt for at få det lært. Det var ligesom med det thailandske sprog, og det er ikke løgn det her. Det tog mig 8 dage, så kunne jeg sige de første 20 sætninger på thai. Perfekt. Så i gamle dage, der i starten af, det var jo i starten af 90'erne, der kunne man jo købe tape, altså tapes og Walkman. Og så arbejdede jeg også som industrimaler, som en god her. Og når vi gik og malede sådan nogle haller med sprøjt, så gik jeg med Walkman, og så hørte jeg bare thailandske sætninger. Så var de kap, ni hong wang mai kap, så var de kap, bai nai kap, så var de kap, bai nai ma kap, det bai nai kap, kun tamalai kap. Og alle de der sætninger, som er sådan nogle basic standard sætninger på thailandsk, det gik jeg bare og hørte og hørte og hørte og hørte. Det var virkelig sindssygt sidst. Men når jeg kom til Thailand, efter jeg havde gået og malet og gået og arbejdet, kørt gravmaskine, eller hvad jeg lavede, så kunne jeg jo godt huske sætningerne. Men det var ikke altid, at jeg vidste, hvad de betød, så jeg har jo haft den opgave, hver gang jeg kom til Thailand i de tidlige år, der kunne spørge folk, hey, hvad betyder det, og hey, hvad betyder det, og hey, hvad betyder det? Og så på den måde, der har min hjerne, den er simpelthen blevet mættet, den er blevet bombarderet med sætninger, og så har jeg været god til at huske det. Jeg vil sige, et normalt menneske vil sgu nok sætte sig ned og så læse det her igennem fra en bog, eller gå på en sprogskole og så lære det på den vej. Men jeg har altid, det jeg kan, og det jeg står for, det har jeg kæmpet mig. Det er det, man kalder for det her, jeg har arbejdet op. Det har jeg kæmpet mig til. Helt vildt svært. Den sværeste måde, du kan forestille dig, man kan lære at få ting på, det er mig. Jeg har aldrig fået noget let, eller gjort noget let. Aldrig. Jeg har aldrig vundet i lotto og sådan noget. Aldrig. Umuligt. Også bare lige en lille update her fra Ruiz Hotel i Udon Thani. Jeg synes, at fra 87 op til 94, der rejste frem og tilbage, købte og solgte varer fra Thailand.
fra 94 op til 96, der var jeg på restaurant. Det vil sige, når jeg var fri, havde fri for som entreprenør på entreprenørjobbet, så tog jeg ned på restauranten, og så hjalp jeg selvfølgelig lidt til. Og der lærte jeg jo selvfølgelig alt det her thailandske kultur. Så kan du sige, jamen, hvorfor slap du det restaurantliv i Danmark? Det var jo også det thailandske samfund, og det var jo også sikkert interessant, men der var det ved det, de mennesker, jeg var omkring i det thailandske restaurantmiljø. Det virkede på den måde, når man havde arbejdet, man havde lavet noget fortjeneste, for jeg fik rent faktisk den forretning op at køre. Vi holdt jo de her thailandske traditionelle fester, fødselsdage og alt det, som thailandere står for, som vi kender det. Det var vi gode til at holde fester og lave alle mulige gang i gang fester, fordi de her damer, der arbejdede på bordeller, klinikker og alle mulige steder, de kædte sig jo. De ville jo gerne ned og så sidde og snakke med nogle veninder og sidde og snakke med noget thailandsk og have noget hygge, og så de havde jo masser af penge, så det var jo et samfund, der var fyldt med fest og glæde. Men hver gang, at de kom, de her mennesker, så trak de ejere, der var sammen med mig om restauranten, med på casino, med ud at spille kort, så jeg fik den følelse af, at hele det arbejde, jeg havde lagt i det her restaurant, der alle de penge, som man egentlig godt kunne bygge noget fremtid op i Thailand, nu var det her meget tidligt, men jeg har hele tiden vidst, at på et tidspunkt, der ville jeg flytte til Thailand, der ville jeg gerne have noget mere med Thailand at gøre, men de bomber af penge, man kunne lave på det her restaurant, de blev smidt på casino, og de blev smidt på kortspil, og der kom ikke noget ud af det, og hvis jeg begyndte at sige noget, så var der bare belag, og så var det jo mig, der var galt med, så det, der trak jeg stikket fra. Og så vil jeg sige, hvad der så skete efter restaurantlivet og fremad, det tager vi i næste opdage. Nu vil jeg sige en gang til rigtig mange tak, fordi jeg fik alle de her varme hilsner i går, og jeg har ikke engang tid til at holde fest, fordi som I ved, så min kone, hun havde startet den her kage- og chabu-forretning, og det var lige så sidst, som det er, det var spækfyldt med mennesker derhenne, så det fik vi ikke noget af. Men jeg holder en fest senere med min familie. Nu er det bare at sige rigtig mange tak til jer, og tak fordi I følger. Gå nu ind og bliv medlem af gruppen her, så vi er i samme gruppe. Eller så kan I, hvis I ser den her video via en anden gruppe, fordi jeg deler det, så kan der godt komme nogle videoer, I kommer til at miste eller kikse. Så gå ind og bliv medlem af den her gruppe. Bare gå ind og bliv medlem, vi har godkendt alle sammen. Så tager vi den derfra. Den her gruppe, den kommer til at køre cirka et år. Et år med hele min livshistorie. Og alt det, jeg går og oplever nu til dags, det fortæller jeg på dansk, på thai, på engelsk, hvordan det hele det foregår. Kan I have en god dag. Så var det godt.